Vil du starte? Den kan jeg godt tage. Vi er fra koret, hvor vi har Malene ja. Som lærer. Ja. Hvad laver I? Vi øver musicalens sange, Så vi kan udenad. Ja. ja. Hvor langt er I kommet? Altså jeg vil mene, at vi er kommet et godt stykke. Altså, når man tænker på, hvor vi startede, så har vi taget et langt skridt. Det må man sige. Vi kan dem stort set udenad, og det er jeg ret imponeret af. Hvad skal I nå? Jamen, vi skal jo egentlig nå at kunne til. Punkt og prikke. Ja, lige præcis. Det er min ord. Og så skal vi kunne synge sangene helt rent. Det er en af de mere besværlige. Den kan godt trække tænder ud, men vi klarer den. Hvordan synes du selv det går? Jeg synes, det går godt. Det synes jeg bestemt. Det er hyggeligt og Rigtig hyggeligt. godt fællesskab med dejlige mennesker, og det er et godt initiativ, skolen har taget, fordi man sådan knytter sig til de personer, som man måske ikke har været så meget sammen med, f.eks. folk over fra Gulgang, hvor jeg er fra Højhus og sådan noget. Jamen, det er rigtigt. Og så synes jeg, at det er fedt, at man kan få nogle drenge stemmer i overgang til at lyde så godt. Ja. Jeg synes virkelig, det er fedt. Virkelig fedt. Dejligt. Fornøjelse. Hvad er jeres forventninger til slut? Jeg forventer, at det bliver et frydningsfuldt stykke, der kan imponere både publikum, men også os selv. Det er jeg faktisk sikker på, at det kan. Eftersom jeg har hørt os synge det, så vil jeg sige, at det er i orden. Så vi glæder os til at vise jer det.